Så er vi ligesom i gang. Vi lige kigge lidt på terræn her. Der er den eneste kvindelige deltager i dag på 100 miles. Jeg tror faktisk, jeg er sidste mand nu her, mens jeg står og filmer. Så det er jo en helt fantastisk tur. Og fokus var så stort, så jeg glemte fuldstændig at tage kameraet op, da vi skulle starte. Så det nåede jeg desværre ikke. Men nu er der lige fået skiftet til lidt mindre tøj. Det var lige lovligt varmt. Så nu er det sådan set bare ude på den første 26 km 2 her. Og så finde noget ro og rytme i kroppen. Spise og drukke godt. Og se hvad tiden bliver, når man kommer ind. Men det bliver en fantastisk tur, så glæder jeg, drenge. Så god tur. Hej. Så er det tid til det video igen. Jeg må hellere få filmet lidt på første omgang, inden jeg skal aflevere kameraet. Den er også her mest frisk, tænker jeg. Jeg ligger stadig bagerst. Gruppen helt over ligger på 100 meter foran mig der. Så jeg satser på at holde mig bag ved dem det meste af første tur og se, hvor jeg rammer hen tidsmæssigt der. Der bliver åbnet i et afsindigt hårdt tempo foran der, og jeg tænker bare på god fornøjelse. Jeg ved i hvert fald, at der er et par debutanter med der, så de får lidt at se til. Men jeg vil lige filme lidt ruten, mens jeg lige tuller det ud af. De sidste kvarters tid har vi brugt på egentlig bare at komme op på toppen af Hammerknuden nu, og der er jo fantastisk flot hop. Det er jo en sindssygt flot tur. Så det er mere at suge til sig og nyde det og læse ruten ikke mindst, så man kender den godt her til når det bliver mørkt i nat. Så der er mange små gedestier, som vi løber på nu, men lige at se turen her, det er jo helt vildt. Jeg skulle simpelthen ikke tro, man var i Danmark. Jeg kan i hvert fald sige, at de har gjort Zoom af i år for at lave en fantastisk tur til os. Så sådan noget som det her, det bliver jo nok rigtig, rigtig hyggeligt i nat, tænker jeg. Trætheden begynder at komme. Så man skal også lige kigge lidt efter ruten her. Og der er mange mindestræbner, men der er lige lidt at holde øje med. Det er i hvert fald et meget godt billede af, hvad vi skal slås med de næste 150 km. Vejret arter sig sådan rimeligt herovre. En lille smule støvregn en gang imellem. Og vinden skulle gerne ligge sig. Når de andre drenge skal i gang her til midnat, så tror jeg umiddelbart, at det nok skal blive fint. Her er faktisk lige lidt smule svært at finde, og vindstræben overalt her. Sådan, så er jeg på rette kurs igen. Mærke til nogle af de der skridt, man skal ned. De ser ikke så store ud nu, de der kanter, man skal ned over. Men når vi har været en gang 12 timer, så føles det som om, de er flere meter høje. Der er ingen tvivl om, at i nat, hvor man kommer til at indtil de andre starter på 50 miles, hvor man kommer til at løbe ud alene. Nej, der er palle alene i verden. Det var lige et lille view over toppen af hammeren her, så jeg siger tak for nu. Hallo igen. Vi er stadigvæk på Hammerknuden. Jeg ligger stadigvæk sidst. Jeg kan lige vise lidt af bakken her. Kameraet yder slet ikke retfærdighed, men gruppen deroppe ligger lige foran mig. Jeg siger bare, den går bare i himlen herfra. Det er en helt fantastisk tur, de har fundet til os. Jeg kan kun sige til drengene der, god fornøjelse. I får dæller ned med lov at slæve for den i dag. Så fik vi overstået Hammerknuden. Det har taget cirka 1,5 time. Jeg er ikke helt sikker, hvor mange kilometer det var, men ikke synderligt mange. Og ingen tvivl om, at jo længere hen på turen vi kommer, jo mere vil man komme til at gå på den, og så prøve at løbe lidt tid ind på turen til Loens Kapel og tilbage. Jeg filmer en gang her. Det er jo fantastisk smukt. Så men den deroppe, den kommer til at slå nogle stykker ihjel i dag. Det er der slet ingen tvivl om.
Der er virkelig nogen, der kommer til at få ondt. Så en super fed tur. Jeg holder mig helt i bagtroppen her sammen med de 3 andre der. Stadigvæk den svenske enlige kvinde på distancen her. Så super fed tur. Jeg vil læse lidt videre. Hey. Så er vi nede ved løvehovederne, helt nede ved vandet. Og her der er nok den stejligste stigning, vi har tro, vi kommer ud på i dag. Vi har lige været inde over nogle rullesten, vi er kommet ned her. Og så skal vi faktisk op igennem den vej der. Og så kan jeg så sige, så går den eddermuk godt nok i himlen. Der er vel en 60-80 meter, vil jeg tro. Og det sidste stykke, der er så lagt et ræb. Så ja, det er så cirka vandret. Og ja, der er lidt løst sten og lidt kan høre det op. Så jeg må ellers, jeg ikke kan suge med opad sammen med dem. Hej. Så blev det Jons Kapel, og I kan lige gå på trappen her engang. Deroppe er depotet. Og jeg skal lige herned, der er en klokke, den skal jeg lige ringe på. Og så er det depottid. Fylde noget vand i, få noget kaffe. Og så er det en kort vej hjem tilbage til hoveddepotet ved Hammeren. Det bliver dejligt. Så er første tur overstået. Så nu kan vi lige gå ned og rive den klokke her, så de kan høre det. Fantastisk flot tur. Og ikke mindst natur. Så det var banditten. Så den napper vi lige en gang. Og så er det sådan set bare, jeg ved egentlig ikke hvor mange trin der er, men der er sgu mange. Så er det sådan set bare op ad den kinesiske mur her. Så er man ned lige i udsigten en gang der. Nej, mindre end fantastisk. Jeg tænker lidt, når man når 6. omgang her, så gider man sgu nok ikke gå på trapper mere. De har været flinke at lave helt ny trap til os her. Det er virkelig givet den gas. Og det er en af dem, man godt kan mærke lidt i læggene. Faktisk er allerede på første tur. Så jeg tænker, at der nok bliver et par pauser op ad den her, når man skal op ad den på til 6. tur. Men så er det faktisk gået fint ud. Der har været et par steder, hvor jeg er lidt i tvivl med afmærkningen. Så der er heldigvis masser af spor allerede nu nede på stien der, så kan man følge lidt efter det. Men de har gjort sig umage. Og her der er det længe ventet depot der. Det er jo ikke mindre end fantastisk. Få en varm kop kaffe. Og der kommer Lupita. Og løbe. Så vi siger tak. Så blev det Hammershus Slotsruin. Det var en god tur op igennem Slotsruin. Så nu er der ikke så langt ned til hoveddepotet. Jeg vil skyde på et par kilometer eller sådan noget lignende. Så er jeg nede der og har taget første runde der. Så super fed tur. Jeg har lige mødt Thomas Holmberg. Så jeg tror ikke det går så lang tid før jeg er med Frederik Munde. Så fed tur. Så det vil jeg synes det på. Så er vi ved at være i mål. Så der er lige et par 100 meter, så jeg kan filme lidt af det sidste ruten her. Som I kan se, så er en lille smule med asfalt. Så det er meget, meget let, vi har af det. Så heldigvis, det er jo en trailtur. Her ligger hoveddepotet, så når jeg kommer derind, så er det første omgang. Jeg kan se, at den har taget cirka 4 timer og løbe rundt på prologen på en halve time. Så jeg skal i hvert fald ikke løbe stærkere, men der er mange, der har løbet meget stærkere. Jeg tror, jeg er den 3., 4. sidste. Så der er nogen, der virkelig har givet gas. Jeg har lige mødt Frederik Munter. Der står der nogle hæffer, og Lisa, hun skal også starte ud at løbe.
Så det er fantastisk. Hvad vej skal vi ind her? Skal vi ind derovre, eller hvad? Hvad siger du? Okay, super. Ja, modtaget. Så solen er kommet frem. Det er dejligt. Hey. Og hvis man skal i depot, skal det være inden måtten noget. Super. Sådan der. Så er tiden registreret. Og så skal der gerne stå nogen til at overtage den her. Halløj derovre. Eller hvad? Jamen, det kigger vi på, når jeg når nogle omgang. Så ser vi, hvem der er. Stille og roligt. Ja, det gør jeg. Det kan jeg love dig. Det er perfekt. Så. Ja, Thomas han er stående. Hej. Halløj. De har ændret en lille smule på vejrudsigten. Nå, kommer der regn? Nej, der kommer ikke noget regn, Nej. men blæsten bliver lidt længere, så vi kommer til at have en 5-6 sekundmeter i stedet for en 2-3 stykker ved midnat. Men stadigvæk dalende og stadigvæk, som det ser ud. Så det er fint. Det må man sige. Så. Nå, jeg skal lige afslutte den her, jeg skal jo give det her videre, så. Fedt. Så vil jeg siden sige. Cirka 4 timer på en rundt plus prologen, så det bliver nok det omkring, jeg vil prøve at holde det. Så nu er der nogle andre, der skal overtage det her kamera her, og ud og nyde turen, så jeg siger tak. Hej!